iguanerne. Det er godt, Simba. Så træk. Træk et kort, skat. Nå, sidder du nu og sorterer den? Det ser jo ikke her. Anna? Og bakker så er det hjemme. Nå, de skal spille lidt ordentligt her. Hvad er det? Mus. Det er rigtigt. Mus. Annas handicap, det er helt usynligt. Men når hun så begynder at tale, så kan man høre, at hun taler meget dårligt. I den her, der har en vise dør. Ja, nu laver vi lige den her færdig. En vise dør nu. Prøv at sætte dig på stolen, skat. Ellers prøv at sætte dig på stolen. I den her. Hvis man er sammen med hende i længere tid, så vil man også opdage, at hun har nogle adfærds... forskelle, altså hun har ikke den samme adfærd som andre børn. Og hun bliver nervøs, for eksempel står meget og kigger på sin hånd hele tiden, og hun er meget hyperaktiv og opmærksomhedsforstyrret, og hun har også autismespektrumforstyrrelser. Kan du lægge dem op, så de ligger rigtigt, ligesom der? Anna? Kan du stave til det her? Hvad er det? Hvad? Den ene ægsæk. Som forældre til et handicappet barn, så frygter man jo især fremtiden. Hvad skal der blive af vores pige? Hvem skal passe på hende, når vi ikke er her mere? Det er virkelig en stor bekymring. Og også med alle de her nedskæringer, der er i øjeblikket, frygter man selvfølgelig, at hun bare bliver låst over i et eller andet hjørne og kan sidde på passiv overførsel resten af hendes liv. Og det er jo ikke det, vi ønsker. Vi ønsker, at hun skal have et værdigt voksenliv. Det var godt nok også et slag, vi blev meget kede af. Men samtidig så tænkte vi jo også, at det kan ikke passe. Altså, fordi folk, der kommer ud fra en ulykke eller et eller andet, de kan godt træne sig op til nogle ting. Kan man ikke også det med en pige som Anna? Så er der her, far. I en proces fandt vi frem til, at der er et institut nede i Jerusalem, der hedder ICL-instituttet, som er oprettet af en mand, som hedder Ruben Feuerstein. Han har hjulpet rigtig mange børn, der er retarderet eller udviklingshemmet. Vi fandt ud af, at der var nogle andre danskere, der havde været nede med deres børn, der har også haft nogle udfordringer af anden art end Anna. Men der hørte vi, har vi kun hørt positive ting fra dem af, ikke? Anna, vil du pisse det der? Kom så, skat. Anna, kom så. Anna, kom så. Nej, jeg skubber heller ikke. Jeg leder dig i den rigtige retning, min pige. Ikke? For 2 år siden, der fik vi lille søster Ida, og det er helt fantastisk. Og en kæmpe stor lykke, at vi har fået Ida. Men det var også en kæmpe stor udfordring for Anna. Anna, stop så. Lige nu er det Ida, der spiller Dr. Panda, ikke også? Nej, Anna. Nu er det Ida, der har den, Anna. Ikke også? Du kan gå hen og hjælpe far med at skrælle kartofler. Nej. Jo, hun spiller mor i den lille Dr. Panda. Sådan er der mange situationer, hvor man er sammen med en og leger sammen med en. På et eller andet tidspunkt i lejen, og det er relativt hurtigt, så passer det ikke ind i hendes hoved, som det foregår. Selvom jeg i virkeligheden gør det, hun beder om, så bliver hun ked af det på et eller andet tidspunkt. Og sådan er det næsten altid. Hun gør det jo ikke, altså for at være ond eller træls, men fordi hun har nogle ting inde i hendes hoved, der skal være på en bestemt måde. Det er dejligt, at hun rydder op, skat. Det er jeg glad for. Hun er ikke den mindre ønskebarn af den grund. Altså prøver vi så at gøre det, vi kan, men vi så netop tager en tur til Israel. Så skal vi bo her. Hvad er det som at hoppe op i sengen? Skal du hoppe op i sengen? Ja. Tror du, mamma det? Ja. Tror du? Mamma, godt.
du må godt. Ja. Okay. Det er damer her med sagt. Og prøv at se her, så når vi skal gå i skole, så skal vi gå hen ad en lang gade, hvor vi skal gå forbi sådan tre store højhus her. Så skal vi gå herude foran. Og så skal vi gå over den der bro og ind i det der lille hus og tage elevatoren ned. Hvis Anna hun kunne lære, hvordan hun holder fokus og koncentration, så vil hun også have en meget større chance for at lære. Og det er det, det handler om med Feuerstein. Det er at lære en strategi til, hvordan lærer jeg mere. Og så her, så kan vi se, hvor mange dage vi har tilbage, inden vi skal rejse. Så kan man lige klippe den der, kan man lige hurtigt, så er der en dag mindre. Ja, men hvis du klipper den ene måde også.